Jeg gør min entré, mens jeg halter på mit højre ben. Jeg leder efter min øjesten, men kan ikke se igennem lokal på grund af røg. Jeg kan ikke høre, hvad nogen siger, for musikken er alt for høj. Går op i baren, for jeg ser en chick. Elsker. Elsker ikke. Elsker. Elsker ikke. Elsker. Elsker ikke. Elsker. Elsker ikke. Elsker. Elsker. Det er den sjældne orangutang, Alanius gori. Det er en truet dyreart. I krybskytte jager den helt vildt, og den kan ikke flygte, for når den prøver at flygte, så snubler den bare i sine lange arme. Og jo, så er den for dum. Når den prøver at løbe væk, så begynder den bare at danse samba som en galning. Så for Sørensen, nu kommer den nærmere. Så hold nu kæft, kommer nærmere. Jeg synes, den er ulækker. Det skal du ikke. Du skal holde din kæft, mens jeg fanger den til dig. Knud og Per, hvad fanden laver I her?